Jeg bruger den som afspænding efter træning på redskaberne inde i motionsrummet. Den bruger jeg til udstrækket læg og baglår på. Det føles dejligt. Så tager jeg hoften her. Jeg har fået 2 nye hofter. Og så for at træne op efter operationerne, så er det godt til udstrækning. Jamen, det er sådan en muskelgruppe for baglår og lægmuskler og også stræk på forhoften her. Det er noget, der skal trænes på for at opnå igen efter sådan en operation. Men det er jo samarbejde med osteopaten, at jeg laver de øvelser her.